Okay, jeg vil anbefale, at I går ind og ser på Sunny Asemota, hans Facebook-side. Det er min onkel, og han laver virkelig, virkelig smuk kunst, og det er meget farverigt, og det er meget, nogle gange lidt politisk, og bare hans følelser, og de ting, man siger, sådan, det er det, han fanger, og så skriver han det bare på sådan nogle funky måder, og det er sådan meget inspireret sådan afrikansk stil også. Og jamen, noget af hans kunst hænger faktisk nede i på Case Joint, som er min tantes restaurant. Der hænger rigtig meget af hans kunst, altså kun hans kunst. Og der er et stykke, der er et piece dernede, der er super nice, som er malet på et skateboard. Så I kan gå ned i Blågårdsgade 12 og tjekke det ud. Ikke? Og other than that, så maler han på busser. Og jeg tror, han har 3 busser, som er fuldstændig malet af hans ting. Ikke? Og så maler han på tasker. Og han har lavet Carolina Hendersons artwork meget. Og jeg tror også, jeg kommer til at bruge ham. Og det er bare fantastisk. Og han er nice. Ja. Yeah.